Hej, jeg hedder Lisbeth. Jeg er i gang med at restaurere et maleri, tilhører kunsten i Aalborg. Værket det er ret snavset, så det skal renses, inden det skal ud og præsenteres for personer, folk, skoler i Aalborg. Det jeg står og gør nu er, at jeg renser det for overfladesnavs, så det præsenterer sig bedst muligt, når det kommer ud og skal vises frem. Her på værkstedet arbejder vi med konservering og restaurering af kunst for mange kunstmuseer. Og det er jo vigtigt at bevare kunsten for eftertiden. Vi er nødt til at sørge for, at den kunst, vi får ind, også kan blive ved med at blive vist for eftertiden og holde til det liv, det nu har på et kunstmuseum. Værker fra kunstmuseer har et meget aktivt liv til forskel fra de værker, man kan have derhjemme. De bliver taget op og ned af væggen, vist i forskellige udstillinger. De bliver lånt ud til andre museer, udstillingssteder. De bliver pakket ned og transporteret, pakket ud igen, bliver hængt op og bliver taget ned. Så de lever i det hele taget et meget aktivt liv. Når man snakker rensning af maleri, så er der flere forskellige ting, der gør sig gældende. Det ene er, at man skal være klar over, om det er et ferniseret billede, eller det ikke er et ferniseret billede. Det maleri, jeg står med her, er ikke ferniseret. Det vil sige, at det har ikke det afsluttende lag lak på overfladen, som kunstneren i så fald selv ville have puttet på for at beskytte farvelaget. Det ser man typisk ved ældre maleri. Det her maleri, der står det råt med farven ubeskyttet, og derfor skal man også vælge de væsker, man vælger at rense med omhu, fordi de arbejder direkte på farvelaget. Her ser vi et eksempel på en lidt anderledes opgave, vi har fået fra kunsten i Aalborg. De har et projekt i gang med, hvor de vil vise eksempler fra deres samling frem ude i området på skoler og institutioner. Der har vi fået til opgave at lave de her transportrammer, for at billederne kan rejse mest sikkert og blive transporteret mest sikkert. Fordi i sådan et projekt vil der jo være en del transport. De skal ind og ud af biler og ind og ud af skolelokaler. Og for at være fri for at skal pakke dem ind og ud hver gang, så har vi lavet en mere permanent løsning, hvor de simpelthen er monteret i de her transportrammer med en gennemsigtig plexiglasplade foran, som man kan vælge at lade blive siddende. Man kan også vælge at tage den af, hvis man skal have et direkte kig ind til værket. Men det allervigtigste er, at man skal ikke have berøring på selve værket for at kunne vise det frem.